Troder med Stilovic her i byen. Wall Street. Vi skal ind og vise, hvad der er swag, vi har fået fat i Dennis, som vil vise os, hvordan det er, man gør. Så lad os gå lige på. Sådan i butikken her. Vi skal finde ud af, hvad der var swag. Definitionen på swag, vil du vise os den? Vi starter med nogle Chinoski sidder det. Nike Chinoski. Nå, det er jo et fedt navn, synes jeg. Ja, det er så mødt model. Den er så low, det her. Det er low, okay. Så det er højere sol. Ah, det er højere heroppe. Okay. Du kan godt købe det af. Klart. Ja, altså indtil videre har jeg det fint med de her sko. Ja, altså, hvor meget det koster? Altså, det med sko og generelt tøj og noget, det skal altså koste også. Skal det det? Skal det, ellers er det ikke. Hvor meget koster de her? Jamen, vi skal videre og kigge på noget andet, tror jeg. Okay, noget billigere. Ja, nej, herovre. Ja, måske finder det her. Det er... Dagens outfit. Jeg har hørt om noget, der hedder kage. Eller sådan noget. Hvad hedder Kahat? Det hedder faktisk Carhartt. Ja, det er sådan noget nyt. Er det sådan det er noget, man kalder en 5-panel. Ja, det er jeg godt klar over. Det er, når der er fem paneler. 1, 2, 3, 4, 5, der er så 6 paneler fra det. Men det er stadig 5-panel form. Så derfor kalder man det stadig bare en 5-panel. Det skal faktisk Altså, hvis du skal spørge mig, så vil jeg sige, at det her var en 5-panel. Vi har 5 lapper. Men i form af den sidste streg, den ender her. Men så er det kun et. Uden at den går ned, så er det stadig en streg. Okay, Det så stopper det er stadig 2. Så er der jo faktisk 6. Ja, så skal der også være en snapback. 1, 2, 3. Og det er en snappy. Det er en snappy. Okay. En lille snappy, ja. Men det var en fed butik. Måske er det det, vi skal lige kigge på nogle skateboards, som, hvad hedder sådan nogle, de brede der? Hvad tænker du på? Bare skateboard, så er der... Dem der, som alle bruger, er dem der rundt på sin bil. Det er bare sold out, eller hvad? Hvad er det lige fra? Kan vi lige få kameraet med? Jeg skal ikke være hernede. Så har vi, hvad hedder det her? Det er trucks. Det er så det, man... Trucksene? Det er så det, man sætter på her. På et bord. Ja. Så skruer i. Ja. Så nogle hjul. Og nogle kuglelejer inde i. Ja, kuglelejer, det er klart. Det er jo meget. Og så er der nogle hjul. Det så får så hjulene til at dreje rundt. Det bliver mere smooth. Og hvor meget koster det sådan normalt? Nu går jeg der resten til Så det er godt. Dejlig pige, jeg kender det. Jo, det har faktisk. Det er også Jeg har et... næsten 400 numre. Vi ses. Jamen, jeg skal gå først. Dennis, er det ikke noget med, at du har alle numre i hele Svendborg til alle piger? Men jeg har en Nokia. Jeg har en Nokia uden veksel. Jeg har det. Aus. Jeg har det. 112. Hold, det er væk. Jeg har Albert Slå. For at bruge hendes. Nej. Ellers skulle du ringe til nummeroplysning. Det er 112, tror jeg nok. Eller 114. Altså, det er ikke. Hvad hedder det? Ej, det er på tid. Men hvad hedder det? Du kan sagtens et board, det bliver sat sammen. Ja. Og hvor meget ser det koster cirka? 1500. 1500 for et board. Er det kun Nej, 3? ikke for Det er også, boardet. det er også Det er lidt for det trucks. hele. Okay. For det hele sat sammen. Så er der nogle her lidt mere hasarderede Så er boards. der lidt mere sådan, hvis man gerne vil være lidt hipster og lige gå i en anden retning. Og så er det, jeg også tænker, aerodynamikken, den er jo totalt væk, når du køber sådan en her, fordi bølgerne, du krænger jo i luften. Nej, men altså, der sker jo det, at... Kan man færdig det præcis, der sker? Der sker jo det, at det er trykket fra den her side af, og op. Og det er ikke fra den her side af, for du går ikke sådan her. Nej. Vel? Men mindre bliver impossible. Det er ikke lavet til tricks. Det mener bare, man skal bare gå med det på sin Man skal... Hvor meget koster det nu? 1200 kroner for sin board med lige det er det, man gør med boards, da man går sådan her med dem. Så kan man bare rundt. Nu læser jeg bare inden meget rundt med boardet sådan her. Og så markerer man, det er 1200 kroner. Og det er det helt værd, jeg mener. Altså 30% der. Tak. Skulle vi ikke have en outfit of the day? Outfit of the day. Jo, det skulle vi også. Hvad er du ude efter? Altså, jamen, jeg vil gerne være lidt kinky til i aften. Jeg bliver så gang i den. Der er sgu chips her. Hvad vil du anbefale, når det skal være kinky? Ja, vi fortsætter her. Der er noget med nogle Vans. Og jeg synes ikke godt, at de skiller sig ud med det her pink. Men samtidig så afspiller det også, hey, jeg er bøsse. Gør det det? Ja, det er bøsse. Men altså... Okay. Hvad vil være mere neutral? Det er meget bedre. Det er klart, Så hvor meget de koster? 800 kroner.
Det var 800 kroner, det var skoene. Så skal vi videre til sokker. Nej, bukser. Jo, sokker. Skal vi have sokker? Er der swag sokker herinde også? Der er sokker lavet af asfalt eller et eller andet. St. Cruz, er det kendt mærke? Ja, det er for mig til at tænke på Tyler Cruz. Er det muligt? 300 kroner. 300 kroner, så lå. Det er dyrt, men det er sikkert pengene værd. Man behøver næsten ikke sko, når man køber dem der. Nej, For sagen, de har jo prøv bare... at mærke det her. Kan I mærke det derude? Stenhård, prøv Vil at jeg mærke mærke det? Nå, det var 1200 kroner, ikke? 1100. Ja, det er 10 gange i år. Aus. Skal du have en kasket? Ja, jeg skal have noget på hovedet. Det er en meget stor del af... Jeg forestiller mig noget, der matcher til en sko. Hvor er den der farfander? Den her til starten af den her også købt i... Og den er det. Cool, mand. Så forestiller jeg mig, at vi tager den her. Ja. Den matcher sko. Det er en køkkenlæg. Königsegg Independent, står der. Ja. Sådan en truck, som vi kalder det. Ja. Lidt amerikansk. Hvordan koster det? Det er altså 1400 kroner. Så er det videre. Så der skal nogle bukser. Okay, status. Sko. Status sko 800, det var nogle Vans. Så havde vi nogle sokker til 300. Nu var Tyler Cruz, nej, Santa Cruz. Og så har vi en Independent til 300. Det er 1400. Forestil dig. Vi tager lige trøjen her. Okay, jeg skal have en trøje på. Det matcher samtidig Vi beholder den hvide, og det gør det også på skoene. Og det er godt, hvordan koster det? Jeg tror, det er sådan her. Lawrence? Hvor meget er den her til? 600. Ja, så kommer vi sgu op på de 300, vi skulle de 2000 der. Så vi kalder 2000. Vi kalder altså. Skal vi så have noget indenunder? Jeg forestiller mig lidt, at du skal have noget indenunder. Det skal nok blive lidt. Du har lidt koldt, og til en stiv hjem. Det tænker jeg også. Vi skal have noget. Hvad går du efter? T-shirt, tanks og... Måske til de pænder der. Ja, helt klart. Nej, det er de store, ikke det også? Vi vil ikke have sådan en her måske. Ja, den her. Er den det? 550 kroner. Jamen, det går vi sgu efter. Så det er 2.550 kroner et røg. Okay. Så skal jeg have nogle bukser. Shorts, bukser. Så bukser. Nu hvor det er sommer, så tænker jeg lidt, at tager nogle shorts. Jeg så nogle rigtige, der var nogle fede her, så er der sådan nogle shorts her. Dem er de faktisk rimelig... Dem er også Der er sådan en nøgen dame på her, hvis du lige gad at finde det. det her. Hun er nøgen. Det er det matcher også vores colorways. Også independent. Ja, og skoene også Ja. samtidig. Ja. Er det den, er vi gået i? Jeg tror jeg sgu. Hvor meget koster det så? Jeg mener, de sætter sig. Nej. Så tror jeg, de sætter sig. Alright. 600. Downs? Hvad står det med mig? Det er egentlig meget godt. Vi lader dem. Det var sgu ikke... Hvor står lige med? Ja, ikke? 500. Vi siger 500. Så 3.050 kroner. Der røg et godt outfit der. Men Underbukser. Vi fik underbukserne med til 200 kroner her. Fra Carhartt. Men skal du også samtidig bade? Man får en dukkert. Han får sgu en dukkert. Og hvor meget koster det? Jeg tror faktisk, det er gratis, fordi jeg fik sådan en gratis. Så det er gratis. Det er jo faktisk, så får vi også lidt bonus i det. Men hvad hedder det? Hvis du ikke til stedet, det går hjemme, så skal du også have en lovlygt. Det er så til 350 kroner, Okay, mener jeg i hvert det er fald. 350 250 eller 350. Det er jo også en Maglite. Det er Carhartt Maglite. Ja, og en punkt. Ja, nu synes jeg da lige, Til vi en stopper penge. den lidt, hva'? Clarence, hvor meget punkten er til? Tænk dig der. 400. 500. Aus. Så er vi oppe på 4.000 plus. Jeg kan ikke regne i hovedet. Nå, men jeg tror, vi er ikke færdige nu. Der er mere dagens outfit. Oha. Så er det, jeg tænker. Går det? Den passer. Det er perfekt. Jeg er sgu ikke sikker på det, men det er et godt bud. Hvad kunne meget koste den så?
Altså til 400. Altså, jeg vil nok mene, at selvom jeg ikke har en iPhone, den er stadig så utrolig swag. Street at have sådan en der. Ja, det er meget fint. Så det er bare godt at have den i lommen, man kan ligesom vise op. Men altså, Tekstræ. jeg tænker også, når du har købt dit nye tøj, og du gider en pose, så skal du... Oha. Det er en OB. Det betyder adlyd. 500. 500 kroner. Okay, Det vidste jeg, hun spørge. Vi er oppe i nærheden af de 4.000 nu. Vi cutter lige. Vi er kommet op på omkring de 4.000 kroner. Vi fik håndklæde, punkt, iPhone-etui, håndklæde, shorts. Alt der er nødvendigt for at være swagger street. Ikke lige nu. Ja. Sker der. Der er lige break her. Ja, det er fandme knas, den er. Hvad er det? Det er fordi, vi filmer blog. Du skal ikke lige nu. Okay. Så siger vi tak til Dennis, fordi du ville være med. Det er pisse fedt, at du var hernede. Mange tak. Mange tak. Jeg er de største fan. Du er ikke. Dennis og Lars. Stil om med køen. Det der sker nu, det der sker nu, det er, at vi har bloggen, ikke? Det troede vi siger, folk sværmer rundt om os. De vil gerne have os alle sammen. Jeg tror, vi kunne slå rent ud. Dennis, lige sidste spørgsmål. Er det noget med, at du træner tit nede i performance gym og bliver kaldt udyr dernede? Altså, det kalder mig. 100 i weekenderne, 90 i hverdagen. Super, det lyder godt. Det lyder fandme godt. Godt. Det er jo